Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil i samarbejde med Stof & Sy gerne præsentere jer for Premiere Plus 2 Software Newsletter december 2017. Nyhedsbrevet skal primært handle om den nye fondmanager og muligheden for at importere færdige broderifonde til fondbiblioteket i Premiere Plus 2. Men allerførst er der lige en lille hilsen fra VSM. Hvis I følger det link, jeg lægger under den video, kan I gratis downloade dette søde lille julekrystal, eller den lille søde vinterkrystal, med indsatte krystaldekorationer. Downloadet kommer ned i fire filer, eller der er følger fire filer med downloadet. Der følger en VP3-fil lige klar til at brodere op. Så følger der en VP4-fil, hvor man kan se, hvordan de her krystaller er lagt ind i broderiet. Og så følger der en IDU-fil, hvor man kan gå ind og se, hvordan dette her broderi er opbygget og kreeret. Men som sagt, broderiet kan I hente, hvis I følger linket, jeg ligger i her lige neden for videoen. Fondmanageren er en ny, et nyt ikon, vi har fået ind i Premiere Plus 2. Det ligger her, hvor vi i gamle dage, i hvert fald i Premiere Plus, havde vores QuickFund-ikon. Og hvis jeg klikker på det, så kan I se, at jeg stadigvæk har mit QuickFund-ikon hernede. Men jeg har også nu fået mulighed for at importere mine fondbroderier. Det er ikke muligt at importere fonde fra et færdigt broderi. Altså hvis man har et broderi, hvor der står en tekst, kan man ikke importere den her fond. Men har man købt en fond, er der mulighed for at importere hele denne fond. Så den kommer til at ligge herover i systemet herover. Det kan jeg ikke vise jer lige. Jeg closer lige den der. Sådan så det kommer til at ligge herover, og man kan bruge fonden på samme måde, som vi gør her med, at vi kan simpelthen få lagt vores bogstaver ind lige efter hinanden, sådan så de ikke skal sættes ind som enkelt bogstaver fra, eller som enkelt broderier, som vi ellers har skulle med købte fonde. Måden, man importerer disse fonde, er egentlig forholdsvis simpel. Den tager lidt tid, men er egentlig meget simpel. Klik på Import Font from Embroideries, og så skal man skrive fontnavnet, og det er det navn, der kommer til at ligge herude. Og jeg går egentlig bare ind. Vi har mulighed for, eller her i Premiere Plus 2 har man lagt en prøvefond ind, som vi kan lege med for at se, hvordan man importerer. Så derfor så skriver jeg bare prøvefond. I kan skrive lige præcis, hvad I vil. Og så siger jeg OK. Og så skal jeg gå ud og finde mine fonde. Og det kan godt være lidt tricky at finde, hvis ikke man lige ved, hvor man skal lede henne. I skal gå ind under dokumenter, denne computer, dokumenter, og så skal I gå ned og finde den mappe, der hedder Premiere Plus 2, og I skal ind i den, der hedder Samples, og I skal ind i den, der hedder, den er lang den her, I skal ind i den, der hedder Premiere Plus 2 Imp, og så skal I ned i Stitch 2, og så skal I vælge alfabetet. Og hvis I lige vil se, hvad det er, I har gang i hernede, sådan, så vi får nogle ikoner på, eller nogle billeder på, så skal I lige gå herover og vælge store ikoner, eller små, mellemstore ikoner, det er vel nok her. Og så kan I se de forskellige bogstaver. Jeg vil gerne starte med at lægge mit A ind, så jeg trykker på A, og så trykker jeg åben. Nu har jeg fået A'et frem her på min skærm. Og nu skal jeg til at finde ud af, hvordan det her A, det skal gemmes. Jeg har først mit navn, det var det fondnavn, jeg skrev ind, og så har jeg en størrelse.
De broderifonde, vi importerer som rene broderier eller noget, der allerede er stengsat, der kan det ikke anbefales, at man går ind og ændrer på den fonds størrelse, på den størrelse her, fordi broderierne, de er jo stengsat til en fast størrelse, og hvis vi går ind og ændrer i det, så kan vi altså risikere, at vi ødelægger den måde, de er stengsat på. Så lad være med at ændre noget herop. Der, hvor vi eventuelt kan ændre noget, det er charaktersættet. Hvis det er sådan, at I går ind og kigger efter, hvordan det her karaktersæt, det nu er sat sammen, så kan man gå ind og ændre på det her. Så vi går ind og ser på den font, jeg har hentet ned, eller jeg har hentet ned, som jeg har fundet i programmet, så har jeg 26 bogstaver, og jeg har et punktum. Det er jo ikke vanvittigt meget. Og hvis jeg går ind og ser her, hvilke muligheder jeg har for at indlæse her, så har jeg ved Super Extended virkelig, virkelig mange muligheder for at vælge karakterer. Man kan vælge en af de andre hernede af, hvis det er sådan, at man synes, det er vigtigt, hvilke karakterer, der kommer ind. For mig er det ikke særlig vigtigt. Så jeg lader den altså stå som Super Extended. Jeg kan vælge at ændre den til noget andet, eller jeg kan lade den være. Jeg har mit A her. Det var jo det, jeg skulle bruge. Og så har jeg mulighed for hernede i bund at ændre på min baseline. Min baseline er at den linje, der er grundlinjen i mit broderi. Og hvis det nu er sådan, jeg siger, jamen alt skal stå på den her grundlinje, så er det fint, at den står her, hvor den står nu. Men hvis jeg siger, at den her krummelure her, den går jo egentlig ned under min grundlinje, så derfor så skal jeg have hævet min grundlinje lidt, og det gør jeg her nede i bunden. Det var så den forkerte vej. Jeg går lige lidt opad i stedet for. Og hvis jeg nu synes, at det er sådan lidt for langt væk, så kan jeg faktisk gå ind og hæve det, så kan man også bedre se, at her vil jeg egentlig gerne have den røde streg til at ligge lige i bunden af de to punkter her. Så jeg hæver den lige lidt, så den kommer til at stå der. Det var mit A. Så går jeg op og klikker på B'et og henter B'et ind og åbner det. Det øverste hop lader jeg bare være. Så er det bundlinjen hernede. Ikke bundlinjen, men grundlinjen, jeg skal ind og ændre på. Og jeg tror nok, at der stod 14,7. Og jeg prøver lige at zoome ind. Det passer meget godt med den. Så trykker jeg C. Og så vælger jeg mit C. Åbner. Og kører også den. Hov, det gjorde jeg jo så ikke. Det gjorde jeg jo helt automatisk. Men se, jeg har ikke nogen krummelurer nede i bunden. Så den lader jeg bare ligge. Der hvor den nu var, da den blev loadet ind. Så bliver det til D. Nu kender I næsten proceduren. D skal jeg have flyttet baseline. Sådan. Og sådan skal jeg så igennem alle bogstaverne, og til sidst så skal jeg have punktummet. Punktummet har jeg ikke her på første side, så jeg trykker på pilen, og så finder jeg mit punktum, det ligger der. Og så tager jeg mit punktum, og så finder jeg ud af, hvordan jeg gerne vil have det. Men det vil jeg egentlig gerne have til at ligge på baselinjen, som den ligger nu. Når jeg er færdig med at lægge de bogstaver ind, jeg skal bruge, så trykker jeg på close. Så kommer den og siger her, at hvis det er sådan, jeg fortsætter, så kan jeg ikke få lov til at lægge flere fonde ind. Det er i orden. Jeg skal nok ikke bruge mere end A, B og C her, og hvis det er, så må jeg starte forfra. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan man gør det her, så derfor så nøjes jeg lige med A, B og C. Så jeg siger ja. Og så lukker jeg her. Og så går jeg op og kigger herop, og så skal jeg ind og have fundet min fond. Og den har lagt sig hernede under My Fonts. Og der kan I se, at jeg har den, der hedder Premiere plus 2 prøvefond. Nu er jeg så klar til at skrive med min nye fond. Her skal man så lige være opmærksom på, at hvor man, vi i normale sammenhænge godt har kunne skrive små bogstaver, og så vil her godt har kunne skrive A, B, C, og så bare trykke Apply, så vil
vores program har fundet ud af, hvis der kun var store bogstaver, så ændrede det automatisk til store bogstaver. Det kan vores nye program, eller vores nye importerede font ikke. Så jeg er nødt til at skrive A, B, C, og så trykker jeg apply. Men så får jeg mit, eller mit A, B, C ind lige så fint hernede, som et sammenhængende ord, som jeg nu kan flytte rundt med, sådan så jeg ikke længere skal have besværet med at sætte bogstaverne ind enkeltvis som enkeltbroderier fra købte fonde. Når jeg så har fået sat det ind, jeg gerne vil skrive, så kan jeg gå herover og lege. Vi har gjort det i, eller jeg gjorde det i sidste video også, men jeg har mulighed for at gå herover og klikke på den lille gule firkant, og så kan jeg gå ind og begynde at lege med at skrive nogle af de her ord, eller ændre på måden de her broderier bliver sat frem på. Men som jeg også kan se her, at når jeg begynder at lege på det her, det skal man jo selvfølgelig lige være opmærksom på, at så kan der altså godt ske noget med stingtætheden herinde. For igen, det er, at vi arbejder med en allerede færdigproduceret fond, som vi har trukket ind i vores program, så vi skal være pas på med ikke at lege for meget. For man kan godt se her, hvis jeg prøver at zoome lidt tættere på her, at så ændrer stingtætheden sig. Her i midten her, kan I se her, er der ikke lavet ret meget forvridning af mit broderi herude i begyndelsen af A'et. Men herinde i B'et, det er jo blevet trukket meget, meget langt. Og der bliver altså ikke lagt ekstra sting på, som der gør ved de andre fonde, der er kreeret i programmet. Så bliver der ikke lagt ekstra sting på de broderifonde, vi har importeret. Så når man begynder at lege her, så skal man passe på og være opmærksom på, at hvis jeg går tilbage til straight, så kan I se, hvordan stingene ligger helt tæt herinde. Men vi har i hvert fald mulighed for at kan gå ind og lege med vores broderier, så skal vi bare være opmærksom på, at når vi begynder at lege med dem, så kan vi godt trække dem lidt ud af fasongen eller lidt ud af stingtæthed. Rigtig god fornøjelse. Jeg håber, I har fået lyst til at prøve at importere jeres egen fonde, hvis I har nogle fonde, I har købt. Eller i hvert fald prøve at gå ind og importere den fond, vores program har lavet til os, som vi kan lege med og prøve at importere. Jeg glæder mig til at oversætte det næste nyhedsbrev, og lurer mig, om ikke det bliver om endnu en af nyhederne i Premiere Plus 2.